Wie sieht das sich? Wolle! Schattensasse! Ikke anden stakkels lille spor. Men næbbet fuld af sol. Oh, jeg er ikke en rigtig spor. Jeg er en dreng. En dreng? Merlin forvandlede mig med sin magi. Han er verdens største troldmand. Merlin! Merlin! Verdens allerstørste klodrian! Mand! Jeg har da mere magi end lille finger! Det ved du da. Du må da have hørt om den mageløse Madame Mim! Nej, nej. Det tror jeg ikke. Madame Mim? Det er frygteligt, frygteligt, frygteligt! Nej, jeg er den største. Jeg er ganske mageløs. I sporer jeg rør blomsten med hånden. Zimzer din bim, så opgiver den ånden. Jeg er så glad, jeg ruser mig grim. Det er frygteligt. Tak, du er kær, men det er småting. Småting for mig. For jeg er den mægtige, magiske heks, Madame Mim. Ved du hvad? Jeg kan oven ikke beskifte størrelse. Jeg kan blive stor. Fylde et helt hus. Jeg kan lille se som en mus. Sort hekseri er min slags magi. Det kan jeg lide. For jeg er den mystiske, magiske heks, Madame Mim. Mageløs mand. Mageløs. Kan gøre mig selv grimmere endnu? Det ville nu være ret svært, hva? Jeg mener... Kan vi vide? Der kan du se! Jeg vinder, jeg vinder! Er det ikke hæstlig? Fuldstændig modbydelig? Jo. Men du har ikke set noget endnu? Se nu. Jeg kan blive yndefuld, lækker nat. Klokke, klar røst. Violet, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Skynd dig hellre og kik på zimzabrim. Det er bare gammel trik. Ja, den mystiske, magiske, fix-hax-hux-hax, Madame Mim.